Og godmorgen, klokken den er 6 om morgenen. Jeg er det mest smadrede menneske i hele verden. Jeg kan nærmest ikke åbne mine øjne. Så det er perfekt. Og jeg har glemt at øve mig på mine replikker. Så lidt stressende. Men det skal nok gå alligevel. Vi sidder i sminkebiksen, og Ace er i gang med sin vilde kreation. Hun føler pludselig et meget beskidt nejl. Er den god? Ja, den er god. Skal vi have morgenkaffe? Er det mad? Yes. Vi har lige et sminkeskift, fordi vi skal videre til den næste scene. Og jeg sidder og får sat falsk hår på, og Ace, hun synes ikke, det er pænt. Der er lavet bølger i det der forreste, så du skal helst ikke røre ved det. Sådan der. Ja, de er lidt stress. Der er kun en af de her ting. Jeg er så træt. Næsten ikke holde mine øjne åbne længere. Så har vi en fælles ven, som åbenbart gør det. Det har jeg bare ikke. Ej, du skal sidde stille med hovedskat, fordi lige om lidt, så slår Emil mig ihjel. Sådan der. Skide godt. Den er rigtig fin. Og min mor og far er her på sættet i dag. Der står min mor. Hej. Det er vildt hyggeligt.